Hej YouTube! Prøv lige. Se lige min YouTube. Jeg ser lige din YouTube. Prøv at se min YouTube. Nå, vi skulle... Hvor var det? På en stor græsplæne. Nej. Mig og Elias. Vi har lavet noget over på en stor græsplæne. Hvad er det? Det er fuldt godt. Jeg prøver lige at filme. Kan man måske se det? Kom. Men du ved godt, jeg laver kun Minecraft-videoer. Så den der kommer til at slette. Nej, det gør jeg ikke. Bare rolig, YouTube. Jo, bare rolig, YouTube. Au for helvede! Mærkelig lyd. Malle, prøv lige at i den. Prøv lige at holde den. Her. Nej. YouTube. Prøv lige mig godt. Au, for satan, min hånd. Det gjorde mægtig ondt. Nå. Der siger Vincent numse. Er det en klein lyd? Det er en hvid. Det er en hvid. Hvad siger du? Vil du høre en hvid? Vits? Ja, vil du høre en vits? Ja. Hvad siger Vincents røv? Skal du get ud? Nej, den siger... Hej YouTube. Malik. Du står på det der løbende. Hvad siger Maliks røv? Kan det her? Ej, jeg kan jo ikke holde alt det her helt seriøst. Ej, vi bliver nødt til at gå ind til mig. Kom. Nej, Malik, jeg har en god idé. Hey, yo! Malik. Vi bruger min taske. Ja, Min idræts sorry. taske. Vil I høre en vid? Ja. Hvad sagde skiltet til giften? Hej. Nej, Skal vi giftes? nej. Den sagde, er du skilt? Nej, jeg er gift. Er den ikke sjov? Er den ikke sjov? Jeg skal bare lige vise Malik noget. Han skal lige vise noget, der ikke er sejt. Noget, der virkelig ikke er sejt. Jeg kommer! Kom, Malik, den anden vej. Nå, lad. Er det her rigtigt, diamant? Ja, det ved jeg det ikke. Jeg gad godt at have en. Prøv at kigge det her, YouTube. Må jeg godt få en? Ja, det synes jeg er godt. Jeg er godt glad for det. Kom, Hvor har du fået den? jeg fik den bare ud på sådan en loppemark. Ja. Der ligger sådan en sæd i. Den gør det af for helvede. Kom. Det larmer ret meget. Har du ikke dit idrætstaske? Hvad er min idræt? Og det er mig, der filmer. Hvad? Ligger ude i børnevognen. Malik, det her det er sådan, Den det her det er sådan, jeg folder mine ting sammen. Det er næsten mine sko. Fuck ja. Nå, så kan du bare putte det ned i. Så kun i YouTube.